Husk altså i aften, der bliver vi på spansk fodbold her på Kanal 9 fra kl. 21.00. Real Madrid mod Malaga. Stort opgør, må vi nok have lov at sige. Husk også, hvis du blander i debatten, så gå ind på vores Facebook-profil. Her er den Rossi med en aflevering, og så fører Brøndby med 1-0. Simon Makina Christoffersen har scoret sit første mål for Brøndby. Og det bliver altså faret efter alle kunstens regler nede i den anden ende af banen. Det er en super scoring. Godt indlæg for Rossi, og så er det rigtig godt sparket ind af 2-metermanden her. 1-0 til Brøndby og 6. mål i sæsonen for Simon Makina Christoffersen. Ja, og vi ser netop, hvis vi får lov til at se sekvensen igen, vi ser netop her Rossi. To klubber, der også skal ud i super vigtige dyster i næste weekend. Silkeborg, der skal møde Sønderjyske. Og så altså Brøndby, der tager imod Esbjerg på hjemmebane. En kamp, som man kan se på Kanal 9. Her er det Simon Makina, og så gør han det igen. Simon Makina tog ind til Brøndby, og sikke en lettelse dernede bagved. Sikke billeder, der bliver lavet nu. Dernede, det her, det er lettelsens chok i Brøndby. Kolossal jubel, og de kan slet ikke styre det dernede, vagterne. Simon Makina Christoffersen, vi har været efter ham det meste af aftenen. Her bliver han den helt store heldige. Nogle store chancer. Vi ser Dennis Flint og Marvin Poe, som var helt alene med målmanden, og der kunne de godt have ført, og det skulle de have ført 2. Ja, så Makinok med en god aflevering til ham. Stadigvæk Makinok, så han ved at slippe fri. Krondeli, Mikkel Thyssen. Stadigvæk Thyssen, Krondeli. Thyssen løber stadigvæk. Makinok, det er dårligt forsvarsspiller, det er scoring. Kæmpe fejl af Torbjørn Holst, og det koster for Silkeborg. Så kan det selvfølgelig også fejre, at man i går fyldte 33 år. Det var lige præcis, hvad Albrechtsen gjorde. Albrechtsen der her og pøser den fremad mod Makinok. Det vil være et sensationelt comeback af Brøndby. Det kommer der! Makinok! Enkelt og effektivt, og det er sådan nogle mål, man kan redde tilværelsen i Superligaen på. Sådan nogle indsatser, sådan nogle comebacks, som vi ser Brøndby gøre her. Det er drengen, der er lige ved at blive til mænd, må vi sige. Ja, det er jo helt igennem fantastisk, og hvem andre end næsten Makinok. Godt nok har Albrechtsen scoret 2 gange, men den her, den er sparket ind. Og de få tilskuere, det er, de står altså lige bag ved os. Men ufortjent er det jo ikke engang. Ikke. Så prøver Rommedal at sætte fart på. Få den tilbage her. Makinok ligger der, drejer den videre. Rodeli lister den ind til Makinok, som kommer godt afsted her. Makinok går i her. 1-0 til Brøndby her, hvor der er spillet 12,5 minut. Lidt for let. Det er selvfølgelig også en spillestil, som vi kort har været med til at opbygge i Nordsjælland. Julemand, der egentlig har kørt videre på det spor. Kundelagt til Kasper Kusk, og der er Laudrup. Lægger den godt ind mod Makinok. Makinok hætter, og der er scoring. Danmark foran 1-0, og det var simpelthen lige opskriften. Det perfekte indlæg kom fra kanten fra Laudrup til Makinok, og han svigter ikke med det der fortræffelige hovedspil, han har. Fremragende scoring. Ja, prøv lige at se den der. Først så spiller man ind i banen, så tager han løbet ind i feltet, Gundelak. Så spiller man ud i det område, hvor han kommer fra. Andreas Laudrup der med en følge aflevering, det kan han jo perfekt time. Synd faktisk for Stenderup, som egentlig har spillet rigtig fint her i første halvleg, men ja, der skulle bare en misforståelse til. Men her Thyssen, de kommer igen. Makinok, og det er rammer en FCK-spiller på vejen, og den vælter ned over os nu fra tilskuerne bag os med øl, må vi bare sige, i jubel over. Helt ude af kampene. Så synes jeg, han har fået et mere stabilt niveau her i Randers, efterhånden som han er blevet ældre og mere rutineret. Og han er så tilbage fra Arminia Bielefeld i 2010. Anders Kamper. Ja, det er Antibas. Den skal Husted have fat i, og det har han ikke. Og så er der scoret kæmpe
Kiks er månedens spiller i marts, så hvem andre er der mere? Redning af Wieland er en rigtig god afslutning af Simon Christoffersen. De er virkelig kommet ind i kampen. Der hvor man også kan se nede i hjørnet af skærmen, at det blæser en lille smule, ikke? Prøv at se flaget. Og bolden den trillede altså også lige væk her, da Kronborg skulle til at sparke for et øjeblik siden, så han måtte have den tilbage. Nu lægger han den så ind. Her, det er godt til 1-0 til HB Køge. Simon Christoffersen. Og hvad står? Hjalte, han når hen og lægger pres på ham. Han vil selvfølgelig tippe den over et langt hjørne. Pæn mulighed til Jens Strø Larsen. Og igen, McKinnock involveret. Ja, han fylder meget. Han er en håndfuld. Det vil han altid være, han også med. Her er det med fødderne, som jeg har været inde på. De er også effende. Glimrende spil af Brøndby her. Randrup. God førstegangsaflevering. Antipas. McKinnock! 1-0 til Brøndby! En helt flugter af den store tilbagevendte angriber. Sæsonscoring nummer 9. Far ned foran de 750 medrejsende Brøndby-fans. Og et rigtig godt sat op angreb. Fin førstegangsaflevering ud på kanten. Randrup slår indlægget. McKinnock timer sit løb og flugter den i kassen. Ja, og han er svær at samle op med. McKinnock! Fremragende! Kommer han svævende gennem luften. Simon McKinnock, vi efterlyste de 2 nemme chancer, han fik i før. Vi lægger højt pres her. OB og tvinger sig her Morten Jensen til sidst til at sende den lange bold afsted. Og den bliver lige pludselig en succes. Fabinho på bolden. Stadig Fabinho holder rigtig godt i den her. Det er gode ting, han laver. Fabinho så kommer rundt Seve med. Vil måske gerne en afslut igen. Kan komme til den med venstrebenet her. Flat. Og hvad så McKinnock? Gratis. Afslutning her 1-0 til HB Køge efter 19,5 minutter. Det var ikke det, de havde brug for her i Odense. Glimrende af målscorer Nikolaj Madsen. Højrebak Thomas Sørensen. Op i god fart. Tager på stormen. McKinnock ligger derinde. Bliver den flade aflevering til Thomas Sørensen. Kommer den så der. McKinnock! Og hvis det første mål var glimrende lavet, så det her, det er jo et mønster. Jamen, det er lige efter bogen, hvor er det. Albrechtsen vil gerne have Jens Larsen rykker i position. Gert samler op McKinnock her til Rommedal. Rommedal udfordrer og får lagt ned en McKinnock her på kanten af feltet. McKinnock går her! 2-1 til Brøndby i spillet. 53 minutter. Og Skarbalius kan løfte fingeren der og sige, hvad sagde jeg? Jeg kan godt forstå, at Brøndby nærmest er ekstatiske. Simon McKinnock. Eksponenten for Brøndbys forvandling. 4 mål i de 2 sidste kampe indtil videre. Der er udskiftning hos Silkeborg, trækker det op til Emil Lacour. Der skal ind lige om lidt i stedet for Kasper Risgaard. Brøndby, der lige kørt det her angreb igennem. Mark Jensen med en mulighed. Mark Jensen kommer ned en lidt spidsvinkel afslutning. Og en gang til Simon McKinnock Christoffersen. Det kan godt være, at vi har skældt ud på ham det meste af anden halvleg. Men her, der står han saftsus med godt placeret og scorer sit 5. mål i sin 5. optræden imod Silkeborg. Og scorer et livsvigtigt mål for Brøndby. Hans 5. scoring i sæsonen. Men det er Mark Jensen, der sætter det op, Stig. Det er Mark Jensen og Dennis Rommedal, som vi ser her ude siden, og så er det fremragende spil af Mark Jensen, der spiller skråt tilbage. Først en afslutning her for Brent McGrath, og så ligger... Scoret med OB i det omvendte opgør. Brøndby får 1-0 op i Aalborg. Og han også blevet skiftet ind. Og her reducering. Måske en lille halmstrå, de kan klynge sig til. McKinnock målscorer for anden kamp i træk. Der stiger til værs her.
Ja, så fik de indkasseret første scoring på hovedstødet OB. Han har været dygtig til at forsvare sig imod. Det er de ikke her. De har brugt mange forsøg på at ramme McKinnock. Og her, der er jo egentlig et meget godt løb. Løber faktisk lidt foran. Prøv at se, Lasse Nielsen kigger på ham, og så stopper han op her. Derved kommer han lige en lille smule i ryggen. Til den nye vensterbak. Morten Benson. Ja, der bliver hævet i trøjen. Det var helt tydeligt. Gudsen havde fat i trøjen. Afslutning. Der Simon McKinnock. Christoffersen også slår. Oscar Vind. Simon Christoffersen, det er et godt forsøg her også. Glimrende målmandsspil derinde af Johan Wieland. Ja, det er vanvittigt godt. Og vælter ned over Grønsværn her på stadion i Randers. Stryger. Forsøg. Og hvem følger op? McKinnock. Lidt forvirring omkring opdækning, og så er Brøndby for alvor tilbage i kampen her. Indskiftet Simon McKinnock. Jamen, det er lige præcis der, hvor han skal være, ja. Ja, rigtig center forward mål. Og meget opportunistisk af Strude Larsen at skyde derfra. Har et godt spark. Men Aarhus ind i målet var simpelthen snydt af den deflection, som bolden den tager efter en Randers-spiller. Vi har set adskillige gange i kampen her, at herren med bolden her har... Ja. Autoritet over Mark Jensens bevægelser. McKinnock kan trykke af derfra kanten, men det bliver forbølet. Med venstre ben, den ligger godt. McKinnock har god tid til at vinde den der, det gør han også. Men med de to stående derinde, der er det nogle gange. Offside. Glemsted. Kovica igen. Det er godt drejet ind der. Reducering, så har de scoret inden for det sidste kvarter i 2012. McKinnock. Og de har travlt selvfølgelig. Jeg håber om, at der kan udrettes et mirakel her. Ja, bolden ligger faktisk godt på ydersiden af Kure. Kan ikke komme til at genere Akpoveta nok. Lille antrit her. Sparker ned igennem ben, og så må vi sige Passanen. Ja, jeg ved ikke, om han er ved at fejre sin hjemmebanedebut, fordi det er ham, der har markeringsopgaven på McKinnock, som når foran og fint ens angriber og scorer. Det er jo... Boré havde også, som har været store chancer, men for Brøndby og for kampens skyld, så var der en vigtig scoring her. Han kommer så en ny mulighed til McKinnock. Og så er han altså ved at være varm ved Sørensen. God bold over i bagrummet til McKinnock, eller kommer så den første afslutning efter bedag fra Simon McKinnock. Coolness i deres pasningsspil. Den her går lidt heldigt til Gert, men hvor er det smukt. Brøndby pasningsspil og rigtig god bevægelse. Silkeborg skrudt fuldstændig ned. Igen fokus på McKinnock naturligvis. Også Gudson stærk i den del af spillet her. Her kommer McKinnock. Stiger uimodståeligt til værs. Og Brøndby er nærmest eksploderet ud af startblokken i kampen her. Ikke spillet 10 minutter. 2-0 til Auris tropper. Og en knyttelarm for Auri. Han ved, det her, det er det fansene, klubben, spillerne, ham selv har brug for. Ej, hvor må det være en lettelse at komme ud på den måde. Prøv at se, hvor nemt det er for McKinnock. Ingen, der går på kroppen af ham. Hvorfor ved jeg ikke, men... Og Daniel Christensen. Romerdal får drejet den godt ind foran Simon McKinnock der med en hovedstødsafslutning. Indlæg, det var en af de... Fint tak, der er Mathias Skjær. Og igen. God energi. Strude Larsen med en lægge til McKinnock, som hætter lige på. Niklas Højlund. Det. Kasper Jensen er gået den gale vej. Får måske en ny mulighed her. Igen McKinnock. Så gør han det der bare i anden omgang. Og bedst som vi var ved at tale HB Køge ud af det opgør her, så får vi altså fornyet spænding. Superaktion, den første her af Martin Pauli Christensen. Det er en stor chance
til McKinnock. Men det er de her indlæg, du har efterlyst, Jesper. Lige et chip op i højre luftlag. Prøv at se McKinnock. Prøv at følge ham derinde. Han ved godt, han skulle have scoret der. Her der giver han sig fuld ud. Og ved godt, han bare skal støtte ned i jorden der. Kommer det her. Og så har vi en ny kæmpe mulighed til HB Køge. Og chancen fortsætter. McKinnock. Og igen Rune Pedersen. Det er jo kæmpe chancer nu. Kæmpe opkørsproblemer også her. Motsebe, glimrende vending. McKinnock, så savner han støtte. McKinnock rundt til et spark. Godt spark fra McKinnock med hele den lange krops tyngde bag. Ja, bevægelse, det har været for forudsigende. Vi nærmer os en pause, hvor vi skal kigge nærmere på selvfølgelig højdepunkter herfra. Vi skal også se nærmere på international fodbold, hvor der blev fundet et par mestre i aftes i Holland og Spanien. Rommedal. Og her er McKinnock, og så kommer udligningen, og det er Rommedal, der står bag den, og Simon McKinnock. Ja, det er faktisk første gang i kampen, vi ser noget til ham, men når vi så ser ham, så er det også på den helt rigtige måde. Og det der, det er altså også et knivskarpt indlæg fra Dennis Rommedal, som jeg synes har ligget og luret til at lave noget rigtig farligt rigtig længe. Nu finder han altså en, jeg synes, han er nærmest usynlig McKinnock i første halvleg, men her var han altså vældig synlig. Prøv at se løbet også. Ja, hvis du lægger mærke til, han løber i skyggen af Simon Jacobsen. Simon Jacobsen når også overhovedet ikke at orientere sig, hvor... Så, men de har ikke nogen angriber. Ham får de altså til sommer med Nordstrand. Her det er Simon Christoffersen med en stor mulighed for Brøndby, og det er det, han kan. Rucci, helt tydeligt, han føler sig til rette, han får lov til at være med. Og McKinnock, kampens foreløbig bedste mulighed. Godt op. Hos tilnavn. McKinnock vinder den, det er udmærket, men laver så frispark oveni. Mister den. McKinnock får den. Han er lige ved at trække sig godt fri her. Det er lige ved at lykkes. Mister balancen hurtigt op igen. Det er godt lavet. Det er rigtig godt lavet af en mand, der er 2 meter høj. Er der så hurtigt på stængerne og så hurtigt på aftrækket. Tredje kamp i træk, han scorer. Og Brøndby er på kurs. På vinderkurs mod Horsens. Ja, den mand, han er altså guldværd for den. For øjeblikket, altså det er at ligge som sidste hold i Superligaen, ikke? Altså have en mand, der scorer så mange mål. Ja, det er altså hårdt arbejde. Ja, for han har egentlig mistet chancen et par gange i virkeligheden. Afvikle kampen sikkert er lykkes bedre, end AGF's har været. McKinnock derinde, og den klare målmand Steffen Rasmussen her. Og der var den lige ved at lykkes. Ja, der var ellers 4 mand i feltet her. Rochester. Nej. Ny mulighed, Nikolaj Madsen. Nej. Det er vel, den skal være der. For måske virker, som om han er placeret længere tilbage, end han reelt er. Jens Stryger Larsen, go, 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 siger Auri. Frederik Holst arbejder godt. Antipas. McKinnock holder fantastisk i bolden her for venstre rundt. 3-0 til Brøndby. Iskoldt af Simon McKinnock Christoffersen. Og prøv lige at se, hvad der sker. Det er faktisk rigtig godt angriberarbejde. Ali, han har skubbet til Jens Jønsson, inden bolden når helt hen til ham. Det vil sige, bringer sin forsvarsspiller lige ud af balance, så modtager han den. En berøring på, og så en afslutning præcis samme sted, som han satte mål til. Sværeste modstandere her i de kommende kampe. Starten på tirsdag på udebane mod Serbien. Her skal de følge Osama Makaras. Kommer godt op i fart. Skal Lauritsen med indlægget. Og det er Simon Christoffersen. Er tæt på. Og han kan passere. Venstre side. Rømer. God aflevering op mod McKinnock. Ikke hånd på bolden fra McKinnock. Og en fin afslutning. Han har spillet de her små 20 sekunder. Og det var Sønderjyske, der startede med. Anden halvleg sat i gang af dommer Jakob Kielet, og Auri Skabalius, han hæftede sig altså ved begivenhederne sidste weekend, da Brøndby også var bagud i Silkeborg. Det måske udligner de her. McKinnock, efter at Antipas han stjæler bolden, så scorer de her, hvor der er spillet. Der var der 13-14 sekunder af anden halvleg. Ja, en utrolig lettet og tempoløbelig Auri Skabalius ude på
ved Brøndby-boksen. Og også en fuldt fortjent udligning, ingen tvivl om det. Det var Brøndby, der var spilstyrende og dominerende i hele første halvleg. Her Simon McKinnock, der er jo ikke ligefrem mindre sådan en afrikansk letbenet danser, når man ser ham stå og lave trin sammen med Quincy Antipas, der jo serveret en utrolig smuk aflevering til McKinnocks lange ben. Prøv at se den her. En lille fejl nede i Esbjerg-forsvaret, men det er svært at